Hvad hedder du? Timo. Hvad spiller du på banen? Hvilken plads spiller du på banen? Jeg er en griber. Ja. Hvad er du god til? Kig ind i kameraet. Løbe hurtigt. Løbe hurtigt? Ja. Drible? Nogle gange. Ja. Hvad er det, du skal blive bedre til? Flere touch på bolden. Flere touch på bolden? Okay. Hvad er din drøm som fodboldspiller? Spil for Madrid. Og hvad kan du fortælle, som ingen anden ved om dig? Alle de elsker mig.